Simon Kjaer, det har været lidt af en fantastisk sæson. Du har været igennem og meget turbulent. Hvordan har du oplevet din egen sæson? Jeg synes, jeg har haft en god sæson sammen med holdet. I og med holdet har succes, jamen, så har jeg også selv haft succes. Og det, jamen, det er jeg selvfølgelig utrolig glad for, og det tror jeg også på lærmere. Så vi kigger lidt her på lejen heroppe, så er der utrolig meget hård kamp om de her midterforsvarspladser. Hvordan ser du kampen lige pt? Jamen, jeg synes, det er fantastisk med den kamp, vi har pt. Vi er tre rigtig, rigtig dygtige midterforsvar, der spiller på højt niveau hver dag. Så det er klart, at der er kamp om pladserne, men det er kun sund konkurrence, og det er også sikkert på, at Morten nok skal finde bedste løsning i sidste ende. Man kan sige, at i starten der virkede det som, at Daniel Lager og dig er sådan lidt for selvskrevet, men Krøldrup har haft en fantastisk sæson, så er det stort set ikke helt lige? Jo, det synes jeg, og det så bare fordi vi har spillet med Jakob, når han har været klar, og jeg har været klar, at vi så har spillet sammen. Det er ikke ens betydning med, at vi spiller sammen i Afrika, og det jeg vil selvfølgelig bevise, at det er mig, der skal bruge at spille på den plads, og det kan jo kun gøre til træning, så tager det stille og roligt.